Hej YouTube. I dag vil jeg gerne vise jer vores survival server, som I kan se her. I kan jo se, at vi har hvad er det nu det hedder? Vi har haft en tidligere. Vi har jo lavet en video tidligere her med vores survival server. Men nu vil vi gerne vise jer, fordi vi synes, der var mange, der joinede den. Og ja, så vil vi gerne vise jer den nye spawn, vi er i gang med at bygge, og så vores nye faction her. Den hedder, som I kan se nede i der, Stonedale. Stonedale. Som I kan se her, så prøver vi lige ind i Thomas' kugle hus eller værelse her. Som I kan se. Og så har vi for eksempel alle mulige mods, eller vi har det bedste, vi synes det er det bedste admin commands vi kan have. Vi har fået alle mulige nye commands på. Som I kan se der, så lavede jeg det lige til dag. Det er kun mig, der snakker lige nu. Jeg har ikke Thomas' cool med, eller Nikolajsa, eller hvem fanden pokker der er. Okay. Og herinde, der har vi Hey Dude's hus. Han har ikke så meget, men det er jo heller ikke hans rigtige hus. Herinde bor jeg. Jeg er heller ikke noget i kisten, tror jeg ikke. Nej. Går vi lige ovenpå. Som I kan se, så har jeg lavet sådan nogle små brændeovne til lys. Så har jeg et hus her. Så går vi ned i min shop hernede. Så er der chest shop på. Så tror jeg, at vi smutter en tur til spawnen. Ja. Det er den nye spawn. Den er ikke færdig. Som I kan se her, så er Nikolajsa, det er serverejeren sammen med mig. Nu kan I se, og der er mig, så det kan I se her. Det ligner også mig. Se, så kan man se, når man kommer ind i serveren her, så kan I se, hey there, welcome to Nikolajsa and Snooker Babies server, have fun. Og så skal vi, så har jeg fået en til at gå i gang med at bygge Parisertårnet her. Og vi har lige haft sådan en giga enormes pyramide her, som vi lige har slettet noget af. Og ja. Så nu vil jeg lige prøve at teleportere os ud til Thomas' skole. Han er ved at lave sådan et hus her. Og ja. Så vil vi prøve at teleportere os ud til ham der Magnus. Her bor han så. Så når man er admin, så kan man kigge, hvad de har i kisterne. Og ja. Okay. Købmand. Læg penge i kassen. Okay. Og den her faction, den hedder så Lille Per. Som I kan se. Ja. Det var det, vi havde for i dag. Hej hej.